Og jeg røg der på deres oldboyshold, hvor vi engang vandt landsmesterskabet for oldboys. Det var vel nok min spillemæssigt højdepunkt. Fantastisk. Men du har ikke deltaget i All England, veteran eller old boys? Eller Nej, det har jeg ikke, fordi der kommer et tidspunkt, hvor jeg virkelig havde lyst, men så, hvor hofterne ikke ville mere, så skulle jeg have en ny hofte, og så gik det rigtig lang tid, inden man eventuelt kunne begynde igen. Men der, det må være alderen, der så har gjort det, der fik jeg det store problem, at når jeg gik på banen og skulle spille, så tog jeg mine briller af, og så kunne jeg spille. Da jeg så ville i gang igen, så opdagede jeg, at jeg kunne ikke se bolden uden briller. Og spille med briller, der er der for store felter, der var nogen, der som de sagde, er du fuld? Fordi jeg ramte slet ikke bolden. og for dengang var det så sådan, at hvis jeg ville spille, så kunne jeg regne ud, så skulle jeg til at have kontaktlinser. Og det havde været en lyst eller ro til dengang. Så gik det ned ad bakken med at spille. Men så gik du så over i ledergærningen også på distriktsområdet? Ja, det gjorde jeg allerede i 90'erne. Ja, og hvilken funktion fik du der? Jeg blev næstformand, og var det i, ja, op i 20 år eller sådan noget lignende. Men ikke bare næstformand, du blev også... Så blev jeg sekretær, fordi jeg sagde, at på et tidspunkt, jeg synes, vi skal finde en ny næstformand. For mig, der er en formand kronprins. Sådan, at hvis formanden holder, jamen så har vi i hvert fald en kronprins. Og jeg har aldrig haft lyst til at være den førende inden for det der. Fordi jeg føler ikke, at jeg har talegaverne til at kan styre sådan noget. Men det går jo meget godt med at tale her, Erik. Jeg blev så sekretær og har været det i mange år. Også fordi på grund af mit fag, så havde jeg lidt forstand på at sende nogle meddelelser ud, sådan at det ikke bare var en håndskrevelse brev, der kom til folk, men med både tekst og tegning og jeg ved ikke hvad. Og det kan jeg så bevidne ved, at jeg lægger et par af dine bestyrelsesreferater lægger jeg ind, så dem, der ser det her, de kan så se, hvor kreativ du faktisk har været i din sekretærperiode, fordi der er jo ikke nogen, der har lavet mere spændende referater fra bestyrelsesmøder og udvalgsmøder, end du har. Det har jeg i hvert fald ikke set i det danske badmintonlandskab. Så det har været spændende at møde dig som typografen og som manden, der ikke kan lide at stå frem og sige noget, men han er meget dygtig til at skrive noget. Så det skal du lige vide. Ja, tak. Erik, det sociale i klubberne. Du har været både i bredt arbejde, du har været i elitearbejde. Ja. Hvordan synes du, man håndterer det sociale arbejde i klubberne? Kommer man hinanden noget ved? Jeg må jo sige det sådan. Jeg har da været i forbindelse med rigtig mange klubber, som træner blandt andet. Der er ikke et eneste sted, hvor jeg ikke har været glad ved at være. Jeg synes, for mig i hvert fald, det sociale, det har været rigtig, rigtig godt. Du var en af de første i Danmark, som var med til at hente en kinesisk træner til en lille landsbyklub. Til hvad siger du? Til en lille landsbyklub her i kommunen. Ja. Prøv at fortælle om det. Hvordan kunne det lade sig gøre, at I som en landsbyklub pludselig kunne ansætte en kinesisk træner? Og hvad hed han? Dengang, der var der dem, som man mente var gode trænere, de kunne godt, og jeg tror, der var mange, der benyttede sig af at få tjene en lille skilling. Det var ikke lige det, jeg gik efter, men jeg synes, det lød spændende, da jeg blev kontaktet af Broager Badminton Klub.
Og jeg kunne så se, at de havde en ungdomsafdeling, der var rigtig, rigtig spændende. Og så får vi den idé, det kunne være sjovt, hvis vi kunne få. Det er jo på et tidspunkt, hvor Danmarks Badmintonforbund åbent for at tage spillere ind fra Kina, især kvinder, fordi man havde for mange derovre. Og det var der mange klubber i Danmark, der benyttede sig af. Og så siger formanden til mig, Erik, du kender Erland Krops godt. Han var blevet min gode ven dengang. Og så havde jeg en snak med Erland Krops, om han via sine forbindelser til Kina kunne finde en vi kunne prøve, som eventuelt også kunne lære os noget. Og så fandt de frem til en ung, tidligere landsholdsspiller, Su Sengdyu, at han ville godt tage en tur til Danmark. Og han var ikke helt ung, men han kunne dog spille rigtig godt endnu. Han var holdt som spiller på grund af et uheld i et træningscenter. Men for det første spillede han godt, og for det andet, han havde været assisterende træner. Han havde fået en 4-årig uddannelse i det kinesiske forbund, så han var fremragende. Den første måned, jeg trænede sammen med ham. Jeg var med ved al hans træning, fordi for det første var jeg chauffør for ham. For det andet, så skulle jeg være med for, at han kunne kun engelsk og kinesisk. Så jeg oversat for ham også, og så hjalp jeg ham i træningen. Og den første morgen der ville jeg våge den påstand, at der havde jeg lært mere om træning og undervisning, end jeg havde i alle de foregående år. Det har været mit livs største oplevelse som træner. Ja, jeg kan godt huske det, fordi der går bruger jeg badminton klub jo fra 0 til 100 der i, ja, i spillestyrke på, ja, kort tid. Og I formåede også at holde ham i nogle år i klubben. Ja, vi havde ham næsten 10 år. Ja. Og lige nu her, hvor vi sidder og snakker i, det er så marts 2019, der ved vi, at Su er træner i Hillerød på, ja, Sjælland. Ja. Men det sociale, Erik, det kom du lidt let om ved lige før det. Hvad synes du om det sociale i klubberne? Altså, er det sådan, at det er et rart sted at være, hvis man kommer ind i en dansk badmintonklub? Er det et rart sted at være, eller er der for meget konkurrence? Nej. Jeg synes ikke, der er for meget konkurrence. Altså lige netop det sociale, det har altid fascineret mig. Og det går godt de steder, hvor jeg er. Jeg har haft et fantastisk sammenhold. Har du en forklaring på, hvorfor Danmark kan være med? Lige nu der sidder vi også og ser over England, hvor danske spillere er med, hvor nationer, som, hvor der bor 1 milliard mennesker, Kina og Indien osv., men vi er sådan et bedre land på 5, snart 6 millioner. Vi kan stadigvæk være med og spille mod dem og føre nogle spillere afsted. Hvad er årsagen til, at vi kan være med? Jeg tror nok, det rigtigt startede dengang Allan Kops, hvor han også var på toppen herhjemme, blev ansat ved ØK, eller han skulle lære som ved ØK i Bangkok. Så han kom ud til Østen og fik spillet derude. Og hans navn, så det har så tænkt mange, tror jeg. Og Danmarks Badmintonforbund, synes jeg, i de åringer der, vågnede op og sagde, at vi skal gøre noget for eliten. Og det finder jeg. Årsagen til, at det går godt i dag, det er i min optik, fordi Danmarks Badmintonforbund har været dygtig til at sørge for at holde unge talenter i ilden. Hvad er lige aktuelt samarbejde mellem Badminton Danmark og DGI, som nu egentlig kører for 2., 3., 4. år efterhånden? Altså, hvad mener du om det samarbejde?
Jamen, det var vel den bedste vej at gå. Man kan altid sige, jamen, var det ikke godt med konkurrence? Jo, konkurrence er altid sundt. Men i takt med udviklingen i et samfund, hvor det er modsat i gamle dage, hvis man havde meldt sig til en sportsgren, så blev man der. Så var det ikke sådan, lige selv man hver et par gange, så smuttede man over til noget andet, og så kom der noget, der var mere. Det synes jeg, man har været dygtig til i de år, jeg har været med i badminton i hvert fald. Erik, på et tidspunkt som 69 år, der får du Dansk Badmintonforbunds ærestegn. Ja. Jeg kan huske, du er meget overrasket over det. Ja. Hvorfor? Fordi jeg til de mange års møder, jeg har været med til, og man hader nogen, så var det altid mennesker, jeg så op til, og som jeg kunne sætte i båsen. Det er rigtig godt fortjent. Jeg synes, de er jo større stjerner. I gods øjne selvfølgelig stjerner. Men at det var berettiget. Sådan har jeg aldrig set mig selv. Jeg har godt kunne lide det arbejde, jeg får lov at gøre. Du får jo også Frøs Herres Sparkasses lederpris i 2010. Hvad for noget? 2010 får du Frøs Herres Sparkasse. Det var en lokal pris. Hvad skyldes det, mor? Jamen, det var vel nok for, tror jeg, det var fordi, dengang vi fik Su som træner, som lønnetræner, der havde vi Sauer Danfoss som sponsor. Og der kommer så et tidspunkt, hvor Sauer Danfoss synes, at nu vil de hjælpe andre også. Så skulle vi ud og finde nogle nye. Og der fandt jeg så frem til Frøs Herres Sparkasse. Og dem synes jeg også, jeg behandlede godt i alt det, vi havde med kommunikation, programmer osv. Og, så videre, og omtale i avisen. Så, og så må det jo også have været, at en eller anden i brug af badmintonklub har ladt falde et lille ord om, hvis I skal have en lederpris i år, så vil vi godt anbefale mig. Men ved siden af alt det her, du har siddet og fortalt, Erik, der har du jo også været en meget respekteret dommer. Altså, du har siddet og dømt utallige kampe, både på det ene og det andet niveau. Ja. Hvad har det givet dig? Det har givet mig rigtig, rigtig mange store oplevelser. Den største er nok, dengang jeg blev kredsdommer, så blev man inviteret med til Herning, der var verdensmesterskab, hvor man fik lov til at dømme indledende kampe i hvert fald. Der havde jeg, jeg kan ikke huske navnene, men dengang meget kendte verdensstjerner. Det var ret sjovt. Og så en anden stor oplevelse var, da ungdomsolympiaden blev afholdt i Esbjerg. Der var jeg også over at dømme. Og hvordan synes du spillerne behandler dommerne i dag i forhold til dengang du startede med at dømme? Hvad synes du udviklingen har været i forhold mellem dommer og spillere? Vi er på vej mod professionelle dommer. Vi har jo allerede de første. Altså, hvordan synes du, det er? Er der et hul der, eller synes du, det er godt samarbejde, eller hvordan synes du, det kører? Altså, jeg synes det jeg har været med til, nu er det ved at være et par år siden, jeg stoppede som dommer, der synes jeg, at det er gået godt nok, men man har så, fordi man er så gammel, som man er, kan man godt ved at sammenligne de gamle dage, og så til nu, at jamen, ungdommen, ligesom udviklingen nu er i dag blandt unge, den træder af og til i kraft, også på en badmintonbane. Men der er det jo så dommerens pligt at lige løfte en pegefinger, når det bliver for galt.